Hej og velkommen tilbage til vår YouTube-kanal. I dag skal det dreie sig om nogle kule højttalere. Det drejer sig om Børretzen-højttalerne. De er dyre, men er de verdt det? Og hvad er det man egentlig får for pengene? Husk at abonnere på vår YouTube-kanal og trykke like, hvis du skal have mere av dette. Hvis du vil have det bedste, så koster det. Altså hvis du vil køre i en Ferrari, jamen så koster det heller ikke samme pris som en Skoda. Og det er derfor, at man kan sige, at vi giver noget for pengene, men vi bygger også alt fra bunden. Alt det, du ser her, er håndbygget på fabrikken i Aalborg. På en og samme fabrik. Det eneste, vi faktisk ikke bygger selv, det er det lidt mere kedelige. Det er kabinetter. For vi har ikke kabinetsproduktion i Danmark længere. Denne højttaleren her, da er kassen laget i Østen? Den er lavet i Østen, men det er så også det eneste, der er lavet i Østen. Altså et kabinet i dag, altså vi mener jo ikke, at det er kabinettet, der er high-tech. Men der er mange producenter, der gerne vil gøre kabinettet til high-tech, fordi de har ikke styr på enhederne. Det er noget, man køber fra Scanspeak, Vifa, Moral. Men her bygger vi jo vores egne enheder. Alt det her bliver bygget på fabrikken. Det vil sige, at vi har vores eget motorsystem, vi har vores egen membran, vi samler alt. Og det skal så lige siges, at vi kører ikke med et standard motorsystem. Da vi lancerede vores, skal vi sige, topserie, vores 0-serie, jamen der startede vi med at lancere et motorsystem til vores bas-mellemtone-enheder, som er jernfrit. Det vil sige, at vi har ingen jernforvrængning. Vi har ekstremt lav induktans i vores enheder. Altså kan det her bevæge sig meget, meget mere frit og meget, meget mere hurtigt, præcist. Og det har vi brug for netop på vores bas-mellemtone-enheder, fordi hjertet i vores højttalerenheder er Michael Børsens design på en diskantenhed. Det er det, vi kalder en ribbon planer. Det vil sige, at det er et panel. Det er altså et bånd, men det her bånd er ligesom forseglet hele vejen rundt, så det er et panel. Og der skal vi så regne med, at det her er jo det hurtigste element, man skal have i en højttaler. Og vores bevægelige element i vores diskant vejer 200 dele af en gram. Så det er næsten ikke eksisterende, altså det er lettere end en flue. Og derfor så har det selvfølgelig en utrolig egenskab til at gå højfrekvent, til at gå lav forvrængning og til at reagere på selv det mindste signal. Derfor er vi nødt til at have nogle ekstreme mellemtone basenheder, som kan reagere med stort set lige så stor hurtighed, som vores diskant gør. Og vi ikke bare bygger dem fra bunden, men vi har vores eget patent på de her enheder, fordi det er jernfrit. Og det gør altså, at den har en helt anden måde at reagere på end samtlige andre enheder i branchen. Det betyder selvfølgelig også, at vi har et ekstremt kraftigt motorsystem. Det baserer sig udelukkende på neodymiummagneter. Så vi har en ekstremt kraftig påvirkning af vores membran. Så derfor er vi også nødt til at have en ekstrem membran. Så det vi har her, det er faktisk 2 fine lag af kulfiber, hvorimellem der sidder en honeycomb afstand. Og det vil sige, at vi har noget, som er meget, meget, meget let og samtidig mega stift. Og det er vi nødt til at have for at kunne klare, skal vi sige, den megen kraft, som vores magnetsystem kan sende ud i membranen. Det gør selvfølgelig også, at responsen er meget, meget præcis. Dette er jo en højttaler til rundt 100.000 Ja. uden bass. Hvordan kan du forsvare Nej, det? det er ikke uden bas. Det er med masser af bas, og det er præcis bas. Altså, mængde af bas er utrolig billigt at producere. Hvis du gør alt galt, så får du meget bas. Fordi så får du en langsom membran med en langsom bevægelse. Men hvis du vil have definition af bas, så det kan spille en basgang med klart definerede forskelle mellem for eksempel de forskellige strenge på en elbas, jamen så skal du have definition. Men du føler at det er vigtigere end at gå dybt ned i frekvens? Alt er relativt. Altså, jeg elsker da også et full range system. Noget, der kan gå, jeg har sagt, fra 20 Hz og op. Realiteten er bare, at der er ikke mange rum, du kan spille 20 Hz eller 30 Hz i. Og så er det måske vigtigere, i hvert fald ifølge os, at fokusere på kvaliteten af det, du får. Det den her, den gør,
Det gør den fantastisk. Men nej, den går ikke ned til 30 hertz. Men der er jo heller ikke mange instrumenter, der spiller dernede. Det mere spændende, det foregår langt højere op i frekvensområdet. Altså skal du lytte på stemmer, jamen, så skal du have en rigtig god mellemtoneenhed. Hvis du eksempelvis går fra vores kære 01 til en 03, jamen det du så får er meget af det samme, fordi vi arbejder videre med samme element. Men det du så får her, det er flere elementer. Så nu har vi altså det, vi kalder et 2,5-vejs system. Vi vil stadigvæk ikke gå ud i trevejs, fordi når du bygger trevejs filtre, har du dobbelt så mange problemer. Og igen, så kniber det med sammenhængen af det, du får ud af højttaleren. Her kører vi 2,5-vejs, og det vil sige, at alle elementerne spiller bas, men kun de 2 øverste spiller mellemtone. Vi kører efter at lave verdens bedste højttaler, så at sige, inden for sine forskellige størrelseskategorier. Og det vil sige, at heroppe har vi for eksempel, som jeg nævnte før, vores jernfri motorsystem. Vi kan endda gå endnu længere, og hvor vi i, skal vi sige, basisudgaven af den her, har centreret vores flux, vores magnetkraft omkring en kobberring. Så kan vi også i dag levere den i en Silver Supreme Edition. Og det vil sige, at de her kobberringe, som sidder lige rundt omkring voice-coilen, dem skifter vi ud med sølvringen. Men du, sølv, Sølv. Og gjør det noe forskjell? Og er det verdt 10.000 av kroner? Hvad leder bedre end kobber? Ja, det gør sølv. Sølv er den bedste leder, du kan få. Og det er dyrt, det her. Men forskellen, når du lytter på den, den hører du sådan. Altså, lyt i 10 sekunder, og du kan høre, yes, nu er kunstneren endnu mere ude i stuen. Når vi går til Z-serien, så er konceptet et lidt andet. Fordi her er vi selvfølgelig nødt til at skære nogle hjørner. Fordi her befinder vi os i et andet prissegment. Og det vil sige, at vi har selvfølgelig knap så fin finish. Vi har ikke ægte finer på toppen. Vi har en lækker lakering. Vi har det samme hjerte i systemet. Det vil sige, at vi har præcis det samme diskantelement. Og vi har også præcis den samme membran. Men motorsystemet her, der har vi så, skal vi sige, et lille kompromis. Her har vi ikke sølv, vi har ikke jernfrit, men vi har meget, meget mindre mængde af jern, end man plejer at have. Og vi har stadigvæk en enhed med et meget, meget kompakt motorsystem, fordi her bruger vi også neodymium, som, skal vi sige, det, der giver den magnetiske kraft. Her har vi også talespoler, som er lavet i titanium. Vi kunne aldrig drømme om at bruge aluminiums talespoler, fordi igen, så har vi hysterese. Det vil sige, at du har en bremse på bevægelsen. Når vi har titanium, jamen så bevæger det sig øjeblikkeligt. Er det 80% av lyden man får, eller 70% af lyden? Det er et meget, meget svært spørgsmål. Altså, jeg vil sige, at meget af det får du jo på stort set samme niveau ved det, at diskanten er den samme. Men selvfølgelig bruger vi heller ikke så høj kvalitet og så avancerede filtre, som vi gør i 0-serien. Og selvfølgelig er der forskel på, hvad de her mellemtone-basenderkæder kan i forhold til 0-serien. Så jeg vil ikke sætte procent på det. Altså man kan ikke dele musikalsk nydelse op i procent.